Dette er et eventyr. Der var engang en pædagogprinsesse ved navn Birgit og en pedelprins ved navn Jens. Pædagogprinsessen og pedelprinsen havde aldrig truffet hinanden. De brugte al deres tid på deres datakammer på hver deres slot. Her brugte de en masse af tiden på Facebook og Snapchat, som var så populært for andre prinser og prinsesser på deres alder. Pludselig gik et lys op for pædagogprinsessen og pedelprinsen. Kristendating.dk Kristendating.dk er et sted på det til tider uoverskuelige internet. Dog havde pædagogprinsessen og pedelprinsen mod på at give det en chance. De havde jo hørt om andre kongeliges erfaringer med sociale platforme og fora. Op røg en kontaktannonce. Da både pædagogprinsessen og pedelprinsen havde haft deres 7 magre år og 3 prøvelser med mere, behøvede ingen af dem at kysse andre frøer end hinanden. Dermed ophævedes besværgelsen, som diverse hekse og troldmænd havde kastet over dem. Pædagogprinsen og pedelprinsessen blev kærester og besluttede snart at invadere pædagogprinsessens halvdel af kongeriget, Mors. Her fejrede de deres kærlighed med en kæmpe fest for mange fra nær og fjern. Her på Mors kunne de leve lykkeligt og jysk til deres dages ende. Hvordan er Jens som landmand på Mors? Er Jens som landmand eller farmer? Ja, altså, mor har godt nok prøvet at være sådan, det lærer ham alle korn, hvad er byg og hvad er havrør. Sådan noget. Jeg ved ikke, om den sidder fast, men Altså, han prøver ihærdigt på at lære at være farmer. Det gør han. Det skal han ja, og have. minilæseren, den er han også ved at have gået. Den har jeg godt styr på. Altså, jeg ved ikke, hvad han laver. Han er tit udenfor. Jeg ved ikke, hvad han laver derude. Men altså, han slår tit græs og sådan noget. Ja. Så altså, det fejler ingenting. Nej, Og laden bliver farvet, og altså, han har godt styr på det. Minilæseren kan han også godt håndtere, når det skal være. og gøre på toget. Ja. Altså, køkkenhave, og det har han. Ja, det går ret godt for ham. Men altså sådan, Jensson, hvis det skulle være sådan en rigtig farmer, så ved jeg ikke, så skulle han måske prøve at se, så kunne det godt være, at han skulle på en landbrugsskole. Nu er han jo fra Sjælland, og nu er han jo fra en lille by, så han er jo ikke sådan født og opvokset som farmer. Sådan. Altså, det kunne godt være, at han skulle have en bit skole for at... Nu snakker jeg om at grave kartofler. Hvordan er det med Jens og så mad og så traditioner med Mors også? Jamen altså, jeg tror, også nu når vi har været sammen med drengene og sådan noget, jeg tror, at de er meget anderledes med mad.
end os. Jeg tror ikke, på Sjælland, der forestiller mig, nu har jeg aldrig sådan rigtig været derovre. Nej. Men altså, jeg tror, Ligesom nogle at sovs og flæskesteg. det er ligesom at komme til et helt nyt land. Ja. Altså den med flæskesteg og sådan noget, jeg tror ikke, det er... Brun sovs og brun kartofler. Ja. Jeg tænker, det er jo hverdagsmad for os jo. Ja. Det er jo det gode gammeldags. Ja. Det tror jeg måske ikke, det er sådan til hverdag derovre. En god deller. Ja. Ja. Det er sikkert... Det kan godt være, at vi skal prøve at tage ham med ud på en ordentlig farm en dag. Jeg har en farm, ja. Og ud til grise. Ja, det kan godt være. Nu kører vi. Klip eller take one. Hvem er Birgit? Hvem er Birgit? Birgit er... Ja, hvem er Birgit? Jeg bliver i tvivl nogle gange. Hun er god mod vores far. Ja, hun er altså også tålmodig. Hun er ikke en kvinde, der hviler på laurbærrene. Der er gang i hende. Nej, der skal ske noget. Der skal ske noget hele tiden. Men selvfølgelig stadigvæk med altså, en jysk indgangsvinkel til det, så det skal ikke ske alt for hurtigt. Nej, fordi jeg synes jo, det hele er meget... Jeg synes, hun er meget rolig. Ja, det er hun også. Ekstremt rolig. Meget fattet. Ja. Er det meget jysk? Ja, det er nok bare mere sådan, at også københavner, vi har nok bare så skide travlt og tænker os aldrig om. Snakker nogle gange, før vi tænker. Igen, mysterier. Hvem er Birgit, Frida? Med. På Mors og ikke Mors. Er Mors. Ja, Mors. Er Mors. Men det... Målbruger bor ikke på Mors. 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 Ja, det er meget vigtigt. Det hedder Mors. Jeg har godt nok ikke haft tid til lige at vaske min bil, inden jeg kører til Aulum her i weekenden. Det skal jeg godt nok lige have gjort. Ja, Men jeg ved ikke lige, hvornår jeg skal gøre det. Jeg er først fri klokken 4, og så skal jeg det og det, og den er godt nok også beskidt. Ja, det kan jeg må godt se, den er lidt beskidt. Sådan Ja. Nå, jeg vil altså ind og hjælpe mor. Det er bare i orden. Jamen, Birgit, hun virker som sagt sød, og så virker hun omsorgsfuld og moderlig. Virker hun meget behjælpsom, vil jeg sige. Ja, hun virker umiddelbart lige som den kvinde, bare han lidt efter, vil jeg sige. Og så har de jo en fælles forkærlighed For lakrids. for lakrids. For lakrids, ja. Jeg kan huske, Der skal lakrids i alt. der skal i hvert fald lakrids i det meste. Ja. Jeg kan huske, jeg tror det var anden gang, hun kom forbi. Så var det, stod det både lakridsmåkager og tror, var det ristede mandler også, du fik? Nå, Med ja. lakrids. Nej, ja, og chokolade. Nå ja, det er rigtigt chokolade fik vi. Ej, det var godt. Så man må sige, at i hvert fald fundet en ting, og i hvert fald så. Ja. Udover det, så selvfølgelig. Stort tillykke fra Måvej 52. Det er nemlig København Nordvest. Nordvest. Stort tillykke herfra. Vi håber, jeg er kun det bedste. Ja, det gør vi. Hvor mange stykker skal du have? Din plærerøv, Jakob. Okay. Men skal vi ikke fjerne alle de der ting, der så står på bordet? Ja, det er lidt underligt, den her. Der. Sådan 3 fløde. Ikke, heller ikke så meget. Ej, det er lige meget. Det er hyggeligt. Det er bare sådan casual. Okay. Skal vi have helt opsat? Ja, så lige at plukke nogle blomster. Vi fjerner de ganske billeder også, ikke? Cut, we need flowers. Men du nævnte tidligere, at Birgit drikker meget Pepsi Max. Hvor har du den påstand fra? Jeg forstår ikke, hvad det er, det går for det her. Forstår du ikke spørgsmålet? Jeg synes, hun er en enormt varm person.
enormt jysk. Og enormt varm. Og så har hun hjertet det helt rigtige sted. Førstehåndsindtryk. Første gang vi mødte Birgit, der var du ikke med. Jo. Var du med? Bor du også her? Men det var her i huset, Det var her i huset. og du ville give hende en krammer. Og jeg gik simpelthen hen og gav hende en krammer. Fordi jeg tænkte, vi bliver nødt til at starte et eller andet sted. Hvorfor ikke starte med en krammer? Ja. Ja. Ikke fordi, at hun krammer på nogen særlig måde. Hun er bare enormt tysk. Det er hun. Og det var, man skulle lige indstille sig på sproget. Ja, der var noget sprogbarriere, det kan man godt sige. Ja. Ikke at man ikke kan forstå, hvad hun siger. Man skal bare lige vende sig til det. Første gang, at jeg skulle se Birgit, det var, da hun steg ud af Jette. Og det var, hvor far han havde fortalt rigtig mange gode ting om Birgit. Og det egentlig bare manglede at få sat et ansigt på. Så, og han havde sagt sådan noget med, at måske lidt i næsen, og nok ikke tingene så meget ind. Og at sådan, hun er god til at få sagt sine holdninger. Og det er en super god kvalitet. Og det tog ikke meget mere end 5 minutter, og så kunne jeg give ham ret, at hun er virkelig alle de ting, han fortalte op bare, altså sådan på en rigtig god måde. Men hun er også mega sød, synes jeg. Altså virkelig dejlig dame. Ja, en varm person. Ja, varmt, ja. Enormt nem at snakke med, og ja, man ved bare, hvor man det synes jeg virkelig er fedt. Der er ikke akavet rundt om det. Nej. På ingen måde. Nej, hun er bare hun er, ja. griner, og ja, hun er virkelig sjov. Birgit, hun er bare så. Hvorfor skulle det bare ind? Du holder bare en glas bevægelse. Okay, vi siger, Birgit, hun er så sød. Kommer du hen i posten til nogen? Nej, jeg gider altså ikke gå der, mor. Ja, så må du tage din cykel. Glem det. Hvem er det, der tager bilen? Er der nogen, der stjæler bilen? Nej, det er Simone. Hun har da ikke kørekort. Hvad kan hun? Hun skulle lige op til posten. Du kan svare. Det dur det ikke. Jo, det kan hun sagtens. Det er ikke noget problem. Det kan hun sagtens. Er du sikker? Ja, det er altså, jeg kunne også have gjort det, hvis det var. Jeg vil ikke om så mange gange. Jeg er altså ikke glad ved det. Det er jeg godt nok ikke. Det gør hun tit. Det er ikke noget problem. Jamen, hvad er det, hvis hun bliver galt? Det gør hun ikke. Det gør det her mig. Det er ikke noget problem. Er du sikker? Ja, hun er lidt af en bunderød. Ellers så kunne jeg have gjort det. Nej, gå du om og lave noget igen. Jeg hører det, det går fint, når hun kommer igen. Du kører jo som en bøde. Du kører totalt råden, jo. Hvad synes I om Jens? Jamen, Jens han er en rigtig flink mand. Det er der er ingen tvivl om. Det er ikke alt, det er ikke så nemt at forstå, hvad han siger hver gang, men udover det, så han har ikke sagt noget dumt til mig, tror jeg ikke. Så vidt jeg ved. Det er ikke til at vide. Nej, vi kan ikke forstå det. Så er han rigtig god til at gå op i, interessere os i vores liv. Meget forstående. Ja. Meget. Jeg ved ikke, om det er fordi, han ikke forstår, hvad vi siger, eller om det er fordi... eller hvad det lige er for. Men det er da godt nok. Så har det en rimelig fed slæde. Stærk vogn. Mega mange heste. Ja. Jeg tror da, den har det i hvert fald 70-80 stykker. En lille 1,8 der. Ja, det er en stærk bil. Det er det. Ja. Jeg glemmer aldrig, da han så Audi'en første gang med alufælde på. Er det 20 tommer, eller hvad?
Men han interesserer sig da for det. Også når han prøver at snakke med hunden. Det er hyggeligt. Det kan jeg godt lide. Ja, så tror man, han har fået gæster. Så snakker han bare med Ronja og Sille i stedet for. Det er blevet bedste venner. Ja, det er det. Så det er godt nok. Ja. Ja. Jeg kan ikke høre, hvad jeg siger. Hej, Jens og Birgit. Nej, stop! Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Glædeligt tillykke med brylluppet. Jeg er i gang med at lave flødeskum til dejlig kage. Jeg håber, I får en dejlig fest. Og jeg håber, jeg laver rigtig god flødeskum til Martin. Ja. Birgit. Ja, hvad sagde du? Jeg tænker lidt, at vi skulle måske til at have sådan måske, der var mange, der har snakket om. Togs, vi skal jo ferie, Jens. På ferie? Togs, vi skal tage en tur til Herning. Til Herning? Ja, det er også så rigtig fint godt. by i dag. Herning, det er spændende at tage til faktisk, Herning. Ja, det tog så. Du tænker ikke noget mere sådan eksotisk måske? Jeg tog faktisk, at Herning er vældig eksotisk. Ja, faktisk. jo, ja, det. Altså hvad med, nu kaster det bare derud måske, Tyrkiet måske? Jo, Kunne det være noget? Jeg tog det løs som en god idé, faktisk. Jeg lader sådan lidt sol, og man kan gå i sådan shorts og så, ja. Og det tager ikke så lang tid at flyve derned. Flyve? Jens, jeg skal ikke ud og flyve, det kan jeg godt fortælle dig. Jeg skal ikke ud og flyve. Jeg flyver ikke. Jeg flyver ikke, nej. Det tager bare lang tid. Og man må kunne køre dernede. Jamen, det tager lang tid. Jamen, Ayeta, den kan godt køre langt. Så er det alligevel også sådan, Jamen, hvad er det, du siger, Jens? skal vi jo også hen af og... Jens, hvad er det, du siger? Jamen, jeg tænker lidt i forhold til... Jamen, du kan bare se det, Jens. Jeg tænker lidt i forhold til, du ved... Hvad er det, du siger? Du ved... Jens, bare kom med. Det er i forhold til... Så er vi jo vej, Jens. Ja. Endelig på vej. Ja, der skal nok blive godt til dig. Ja. Ja, puha. Ja. Puha. Det bliver... Tøs nu, det er lidt spændende det her, hva'? Ja. Det er altid spændende at komme op og flyve. Ja. Det er det. Puha. Så er du... Ej, Jens, nu starter det, hva'? Ej, nu starter det. Okay, vi skal bare... Hvad er det? Hvad er det, Jens? Hvorfor siger du sådan, hva'? Er vi snart, hva'? Bare... Nej. Jeg tøs ikke. Dyb vejrtræk. Det her, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, det her. Puha. Så... Jeg tæller lige til sagen. Puha. Nej, det er kun helt sjovt, det her. Ej, hvad? Ja, og der var mange, der snakkede om, at det måske kunne være en rigtig god idé, at vi skulle til at måske at have, du ved... Ja, Jens, hvad er det, du prøver at sige? Du ved godt, den der, jeg har hvor faktisk det en lille måske smule var... i dag. Ja, men det var bare... Om vi skulle ligge til at have røde servietter. Jamen ved du hvad, så Jens, det har jo længe styr over godt. Du vil godt til forrettet, der er røgservietter der. Og så kommer de ellers bare i farve hele tiden. Men apropos blomster, de skal jo også passe til servietter, ikke? Og det har jeg styr. Og det er i morgen, ikke? Og klokken 4. Og vi skal få resten her. Men hvem skal køre os, hva'? Vi skal have nogen til det. Er du gal, mand? Hvor er der mange hundehår? Hvis Birgit var en bil... Ayeta. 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 Ayeta.
Ayeta. Ayeta, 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 Ayeta.